Det var afgørende for mit møde med Morten Korch i 1952, tror jeg det var, efteråret 1952, hvor jeg midlertidigt var i en boghandel i Aarhus. Og han kommer ind, stor og flot, eller bred og flot, og er venlig over for mig, og giver mig en fribillet til det foredrag, han skal holde om aftenen nede i Rådhushallen. Og jeg går ned og hører det, og det er en oplevelse, jeg husker stadigvæk. Og bagefter var der mange, der samlede sig omkring Morten Korch. Men han får øje på mig, og så kommer han hen til mig, og så siger han, hvad synes du? Og jeg sagde et eller andet, og så siger han, du vil være digter. Er ikke rigtigt? Jo, siger jeg så. Og så lægger han armen og skulderen på mig, og siger han, Vagn, jeg ved det, du skal nok blive digter engang. Rasen, laufen, walten. Stand auf, Käthe. Stand auf. You know that it would be untrue. You know that I would be a liar if I was to say to you, girl, we couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. The time to hesitate is through. No time to wallow in the mire. Try now, we can only lose, and our love become a funeral pyre. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire.
Der var den Vagn, som var forfatter, digter og skribent, som jeg læste, før jeg kendte ham, og som jeg var meget inspireret af. Nogle romaner, han skrev, Smukke Taber og Nico, selvfølgelig hans samling, den der hedder Alt det liv, og hans digte af 1977, og de der ting, det var sådan nogle ting, som jeg havde både læst, både da jeg boede hjemme i Kokkedal, og senere da jeg flyttede til København der i 77. Og det var noget, der betød rigtig meget for mig. Så derfor opsøgte jeg Vagn for at lære ham at kende. Og det var sådan et sjovt møde det første, fordi at han var på vej ud, da jeg mødte op sammen med en ven, der hed Lars. Der var Vagn på vej ud på at spille tennis, og vi tænkte, hvad han sagde sig til det gamle indianer. Jeg troede, han sad hjemme med sin tibi over et fredspil, og så kom han gående i tennistøj og skulle ned og spille. Det var det ved bymøllen i Rødkøbing. Men så kom vi ind, og jeg havde taget min debutbog med, og Lars havde taget en tegning med til mig osv. Så blev vi jo venner, og Vagn privat var jo en helt anden person, end han var udadtil. Altså, hvis man var til en oplæsning med ham, så virkede han meget alvorlig og lukket. Altså, han gav ikke på dørene og så videre. Det er så meget opsat på at få sit budskab ud, som jo var, der handlede om økologi og klimaforandringer og dyrevelfærd og truede folkefærd. Og han havde jo en mission med sin kunst og med sin personlighed, som han arbejdede for. Men privat var han jo var han skælmsk, han var en sjov mand, de grinede rigtig meget, og han var varm og sød og kærlig. Og han var en rigtig god ven. Og han var selvfølgelig også på mange måder min mentor, fordi han var 10 år ældre end mig. Han var jo, jeg tror han var 25 år ældre end mig eller sådan noget, så han var jo en mand, der havde erfaring i en branche, som jeg lige var trådt ind i, og støttede mig og hjalp mig på alle mulige måder. Så som jeg husker Vagn, der er det som en god, nær, varm ven, som jeg stadig savner. Og som kunstner, så husker jeg ham som en meget inspirerende skribent, der virkelig kæmpede for nogle ting, som det er værd at kæmpe for. Så ja, det er sådan, jeg husker Vagn. No time to wallow in the mire. Try now, we can only lose, and our love become a funeral pyre. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire.